Klokken er 10.30 her på, det var højt lige her fra starten af, klokken er 10.30, og vi skal i gang med en super interessant debat her på IT-apparatets skibet. Det handler om kunstig intelligens, det hører vi meget om rundt omkring, og det er noget, der kommer til at spille en stor rolle i mange virksomheder, i det offentlige og alle mulige andre steder. Det her med at kunne bruge kunstig intelligens til at drive virksomheder. Der er efterhånden ret bred enighed om, at det kommer til at betyde sindssygt meget, så den her debat handler ikke om det. Den handler mere om, hvordan vi så i virkeligheden får det til at virke derude. Fordi er virksomhederne parat til at gribe mulighederne? Hvad betyder det for nutidens ledere og medarbejdere, det her med kunstig intelligens? Og hvilke kompetencer er der behov for, når mere kunstig intelligens overtager arbejdsopgaver? Det vil vi søge svar på sammen med det her fremragende panel, som... Ja, kommer forskellige steder fra, vi kommer tilbage til dem i et øjeblik, men lad mig bare lige sige, at det der med teknologi, det er sådan set jo altid noget, der har forandret vores leve- og arbejdsvilkår. Vi har målt de teknologiske fremskridt i form af hestekræfter, senere computerkræfter, og det vi måske er inde på nu, det er sådan hjernekræfter. Så det er sådan en ny måde at tænke på, og derfor også vigtigt, at vi forholder os til, hvordan vi vil gøre det. Det handler også noget om at få det ud at leve i virksomhederne. Kun 6% af fremstillingsvirksomhederne for eksempel bruger sådan noget som kunstig intelligens, og rigtig mange andre virksomheder har ikke fat i det endnu. Så det er noget, der virkelig skal rykke derude. Det bliver en konkurrenceparameter. Jeg er redaktør på det medie, som ligger rundt omkring, der hedder Tech Management. Det er et helt nyt medie, hvor vi netop fokuserer på det her med, hvordan at teknologierne også kommer ud at leve, og også med en ledelsesmæssig vinkel. Men lad os komme til debatten, og lad mig byde velkommen til paneldeltagerne. Lad os starte ned fra enden. Der har vi Frederik Braun, der er salgsdirektør for Enterprise Commercial i Microsoft Danmark. Tak for det. Vi har Pernille Krammergaard, der er direktør i Digitaliseringsinstituttet. Så er der Camilla Rygaard Hjelsted, der er direktør i Digital Hub Danmark. Og så her ved siden af mig, der står Bodil Nordestgaard Ismiris, som er viceadministrerende direktør i Ledernes Hovedorganisation. Velkommen til jer. Tak. Tak. Jeg ved også til slut, når vi sådan når til vejs ende ved den debat, så har I forberedt en lille hjemmeopgave. Et helt konkret forslag til nogle forskellige ting. Det kommer vi tilbage til, når vi har rundet debatten. Vi vil nemlig gerne sende nogle konkrete forslag videre herfra, også til politikerne. Men lad os begynde helt overordnet, Frederik. Og der tænker jeg, at du måske kan hjælpe her til start. Det kan jeg godt. Forventeligt. Hvis vi sådan ser helt over det, nu sagde jeg lidt om, at det kommer til at betyde noget for virksomhederne og alt muligt andet, men kan du sætte nogle flere ord på, hvordan kunstig intelligens faktisk kan skabe forretningsmæssig værdi? Jamen, jeg kan sige, sådan som jeg ser det, så kan kunstig intelligens skabe værdi over en bred kamp. Selvfølgelig kan man sige, hvis vi tager det i en virksomhedskontekst, så kan det berige produkter, det kan lave nye oplevelser, men over sådan en lidt bredere kamp, jamen så er det der, hvor vi ser det egentlig brugt som beslutningsstøtte til mennesket, egentlig gør mennesket stærkere, hurtigere og smartere, kan man sige, og ind i kunstig intelligens går en masse data, og med den data kan man berige alt muligt, kan man sige, og eksempler, som nogle virksomheder bruger, det kan være en Carlsberg, som egentlig bruger kunstig intelligens til at smage på en øl. Så det kan man sige, det er en applikation, men kan egentlig både berige mennesker og produkter over en bred kamp. Ja, så når du sådan er ude og møder virksomheder, hvad er det så for nogle udfordringer, du mener, der hæmmer virksomhederne i den digitale transformation lige nu? Som man kan sige, så hvis vi tager et skridt tilbage eller leverer dialogen lidt fra kunstig intelligens og sådan over en bredere kamp, snakker om digitale kompetencer, jamen så kan man sige, så er mange virksomheder opstået et sted, og mange virksomheder er opstået et sted, der ikke var digital. Så jeg synes, det er måske den største hemsko eller den største udfordring, det er tradition. Og så kan det måske være en berøringsangst på grund af manglende viden. Hvis man er shippinguddannet, jamen, så er man måske dygtig til at købe skibe eller bygge skibe eller transportere container. Og det er ikke nødvendigvis, at det digitale DNA det ligger så dybt i en. Så på den måde kan man sige, så kan der være en berøringsangst eller en tradition, man simpelthen ikke har, som man skal bygge. Og hvad med Microsoft? Det er vel en digital virksomhed, født digital eller hvad end, eller har I slet ikke nogen udfordringer lige nu? Jo, kan man sige, så jeg føler egentlig, at vi er digitalt født og leverer digitale produkter, men vores rejse er analog til mange andre virksomheder, gående fra at have været en stærk ingeniørvirksomhed, det mener stadigvæk vi er, men som har lavet produkter, som skulle stå på et bord, på en computer, en office-pakke. Visionen var, at der skulle masser af computer- og office-pakke ud,
til at skal transformere sig om til at levere en service, så kan man sige. Så den transformation, vi står i, er helt analog til den oplevelse, jeg har, når jeg kommer rundt og taler med virksomhedsledere i Danmark. Det er at gå fra at drive et produktsalg, kan man sige, med det for øje, til at skulle vende sig om til at lave en digital service, og med kundes succes for øje, kan man sige. Og det er for os en omstilling, en nødvendig omstilling, ligesom jeg oplever det der mange andre steder. Camilla? Hvad er egentlig godt digitalt lederskab? Det er sådan et dejligt spørgsmål. Ja, det er sådan. Og med afsæt fra Microsoft, så har jeg lidt lyst til at sige, det er lige præcis det med tradition, der tynger os. Fordi hvis vi kigger på virksomheder bredt, så er vi nødt til at gå op i bestyrelsen. For godt digitalt lederskab starter i bestyrelsen. Microsoft havde et fint afsæt og arbejder selvfølgelig med det. Hvad med alle de andre, som kommer fra den analoge verden, og som til dels stadig er i den analoge verden? Så jeg tror, vi er nødt til at arbejde meget med bestyrelserne, og noget af det, jeg synes, vi skal have fat i, det er, at der skal være mindst et medlem af bestyrelsen, som kan navigere i den digitale alder og tage ansvar for, at virksomheden faktisk vækster på den digitale måde med nye forretningsmodeller. Det kræver, at man ved noget om det, og det kræver også, at vi begynder at tænke over, hvem er det, vi rekrutterer ind til bestyrelserne, og hvad vil det sige at være bestyrelsesparat? Hvis vi bliver ved med at kræve, at det at være bestyrelsesparat er, at man har været administrerende direktør i gerne et noteret selskab og haft massevis af erfaring, så må man bare sige, at det er der jo ikke nogen, der har. Fordi den digitale alder har altså ikke været her så længe, men den har dog været længe nok til, at vi har gode eksempler for de lidt yngre. Så jeg tror, vi skal begynde at vende os til, at bestyrelserne skal have et specielt sæde til den digitale alder, og det må næsten nødvendigvis være yngre medarbejdere, vil jeg næsten sige. Og vedkommende må egentlig gerne influere hele bestyrelsen. For hvis jeg skal sige, hvad mit yndlingsscenarie er, så er det, at vi får opgraderet alle bestyrelser med en efter- og videreuddannelse på det digitale område, så vi alle sammen kan tage ansvar. Det er simpelthen ikke tilstrækkeligt, at der er nogen i vores udviklingsafdeling, som måske kommer med et produkt, så kommer de op på bestyrelsesniveau og får at vide, nej, vi skal ikke have so en ding. Men det skal vi, for vi skal have nye forretningsmodeller, for ellers kan vi ikke vækste. Ja, men lad os lige, også bare lige for alle med. Altså, hvorfor er det her så forskelligt fra andre, hvad skal man sige, automatisering? Så vi har haft IT i mange år, ja, Microsoft, vi har masser af hjælpeværktøjer. Hvorfor er det her så vigtigt at få det op på et bestyrelsesniveau? Jamen, det er der flere grunde til. Den første er, at den globale konkurrence gør, at vi bliver sindssygt meget mere disrupted nu, end vi gjorde for 10 år siden. Så er det computerkraft, der gør og accelererer den her ting. Og så er det måske til sidst, at det her er et brud på forretningsmodeller og dermed noget brancheglidning. Så du ved jo knap, hvad det er for en industri, du er i, dybest set. Så derfor så kræver det en kompetence at kunne kigge ud over det sædvanlige, og det, derfor kunne jeg godt lide dit ord, tradition. Det kan vi ikke tillade os at være traditionsbundne. Vi er simpelthen nødt til at være i stand til at have nok forestillingskraft til at sige, at der er noget, vi ikke kender, og det må vi hoppe ud i, og enten har jeg erfaringen, eller også har jeg det ikke, og så må jeg uddelegere til nogen. Og måske slippe det lidt frit og sige, at vi også er nødt til at øve os lidt. Det er vejen frem, at stille noget frihed til direktionen og noget frihed til udviklingsafdelingen og holde op med at have de KPI'er, hvor vi måler hele tiden, og finde et nyt styresystem og en ny metrik. Når vi dertil, så kommer vi til at være kometer, uden tvivl. Nu er vi jo alle sammen, det gælder jo alle medarbejdere, der er jo typisk ansatte virksomheder, hvor der er de her KPI'er, måltal og alt muligt andet, man skal leve op til, salgstal osv. Er der nogle hacks til, hvordan man, hvis man sådan ser det på et virksomhedsniveau, kommer ud over det? I må andre måske gerne byde ind. Ja. Må jeg starte? Ja. Da jeg arbejdede i Deloitte, der arbejdede vi med en model, der var bimodal. Det vil sige, der var en model, hvor virksomheden kørte efter de KPI'er og den metrik, som styrer og driver kerneforretningen. Og vi skal lige huske, det er jo for de fleste virksomheder langt det største. Og så var der en model, der styrer og driver en lille sidegeschæft ved siden af. Og når den så blev stor nok, kunne man vælge at tage den ind, eller man kunne vælge at spænde den ud. Der var nogle forskellige muligheder. Det vil sige, at man opfinder en helt ny paradigme, og der lærer man faktisk at starte op verden og siger, okay, der er noget, der skal gå hurtigt, så vi tjekker nogle ting af, men det er også fint at måle på, at vi skal have nye produkter med en vis hastighed. Så det vil sige, ny metrik og en ny governance-struktur i et selskab, og så det hovedselskab har sit eget. Bodil, du vil også gerne byde. Jamen det er fordi, jeg kunne egentlig godt tænke mig, jeg er sådan set enig i det, der er blevet sagt indtil nu, men jeg kunne godt tænke mig at starte et andet sted. Jeg kunne tænke mig at starte på det digitale topmøde, som blev holdt i år. Og det er egentlig fordi, at jeg gik sådan lidt rundt og ledte efter to ting. Jeg ledte efter, at der blev talt om ledelse.
I alt det materiale, som Disruptionrådet og i det hele taget regeringen har udarbejdet omkring den digitale strategi, det er sådan en 2.000-siders mobbedreng. Der bliver ledelse, vi har lavet en lille tekstanalyse, nævnt 24 gange. 24 gange. Har I brugt AI til den analyse? Uden AI kunne de godt tælle det. Ja, men 24 gange. Og det siger jo en lille smule om, at man retter rundt på et digitalt topmøde og tænker, jamen er det sådan, at Danmark digitaliserer sig selv? Spørgsmålstegn. Det er det ene. Det andet, som jeg synes er interessant, det er, at der blev ikke sådan diskuteret, hvad skal vi bruge teknologien til. Det var ligesom om, at teknologien er svaret på alting. Der var ikke et eneste sted, hvor jeg kunne finde, hvor jeg kunne gå hen og diskutere og lytte på, hvordan får vi reddet den her klode med ny teknologi? For er det ikke det, vi skal bruge teknologien til? Er det ikke i virkeligheden at få reddet den her klode, synes, så vi kan kigge ind i en mere bæredygtig samfund? Så bare for lige at være lidt på den høje klinge, så synes jeg faktisk, at i denne diskussion, vi har generelt i Danmark, der mangler vi to ting. Det ene det er at få meget mere fokus på ledelse, og det andet det er at få fokus på, hvad skal vi bruge den her teknologi til? Fordi der er jo alt for mange eksempler på, at vi bruger intelligent teknologi relativt uintelligent. Altså, vi bruger det på at skabe SoMe-platformen, vi bruger det på at ramme forbrugere, så de køber meget mere af vores produkter, i stedet for at tænke, hvordan kan vi bruge vores teknologi på, sådan så vi får skabt energi til alle mennesker. Altså, der er 1 milliard mennesker, der ikke har elektricitet. Hvordan får vi brugt teknologien til at reducere madspild? Altså, vi savner hele den der drøftelse af at ramme sætning fra politisk side af, og nu kommer jeg allerede til min hjemmeopgave, det kan jeg ikke lade være med. Men der er jo behov for at få rammesat det her, sådan, så vi ikke bare render rundt og tror, at digitalisering er svaret på alting. På hvad? Og det handler om god ledelse. Mm. Hvad tænker I om boligens, hvis vi skulle sige, indspark her? Jeg er meget enig i det, Bodil siger, og jeg tænker, noget af det, der er vigtigt i den ledelsesdiskussion, jeg har også lidt i forlængelse af det, du siger omkring traditioner, og det, du også er inde på, Camilla, at det handler om, det er også, at vi får næsen op af sporet. Ikke? Så det er ikke spørgsmål om at forlænge den verden, vi har med brædder. Det er at kigge meget længere frem og sige, hvad er det, vi bruger teknologien til? Til gavn for, hvis vi er i den private sektor til vores kunder, og hvis vi er i den offentlige sektor, hvordan vil vi bruge teknologien til at skabe noget bedre for borgeren og samfundet i mere bred forstand og kloden, om vi vil? Ja. Jeg er helt enig, kan man sige. Så det, der er masser af teknologi, kan man sige. Nu snakker vi AI, det bliver debatteret. Der er masser af AI omkring os. Der er ikke teknologi, der mangler. Men man skal selvfølgelig have en eller anden purpose med det, kan man sige. Og det er det, der skal drive det. Og jeg vil bare sige, kan man sige, der hvor jeg bruger tid, vi blev også spurgt i en tidligere debat i dag, hvor ligger vægtningen mellem at snakke digitalt og snakke ledelse. Det, jeg bliver approachet på af dansk ledelse, virksomhedsledelse, jamen det er egentlig spørgsmålet om, hvordan skal vi lede, hvordan skal vi transformere, hvordan måler vi os selv, hvordan driver vi nye kulturer rundt om det her. Og kan man sige, det selvfølgelig er det jo med digital mindset, men i sidste ende, kan man sige, så er det en 100% ledelsesopgave, og det er også den, der er den store og den svære, fordi det er egentlig ikke teknologi, vi mener, der mangler. Men lad os så prøve at dykke lidt ned i det, fordi og du har åbnet lidt for den, også Bodil, men jeg ved også, at I har også kigget meget på det i undersøgelser og alt muligt andet. Altså, hvilke udfordringer er det så i virkeligheden, at lederne står overfor i det her? Hvad er sådan det vigtigste? Der er sikkert mange. Jamen altså, når vi spørger vores ledere, og det har vi gjort i 2018 i en ny undersøgelse omkring netop ledelse og digitalisering, så kan man sige, at det er faktisk ikke så meget teknologien i sig selv, der er udfordringen. Det er netop lige præcis, som Frederik siger, alt det rundt om teknologien. Det er, hvordan får vi givet vores organisationer til den hastighed, der er nødvendig for, at man kan digitalisere og bruge ny teknologi og udvikle det i den takt, det kommer, så man kan følge med. Det handler om, at hierarkierne er under pres, pyramiderne står for forfald, ikke? Fordi at det er alt for trægt at tænke organisationssæt op på den måde. Vi kan ikke være så silo-opdelt, som vi længere er. Vi er nødt til at tænke på tværs. Vi er nødt til at tænke, at når vi laver de her teams, som skal udvikle, så skal det være med diversitet. Ikke bare i forhold til køn, men også i forbindelse med fagligheder. Altså, vi skal krydsbestøve hinanden på, altså, fagligt på en helt anden måde. Og så er der den sidste ting, som jeg synes er rigtig vigtigt. Det er jo, at man kommer til at agere som leder i meget mere sådan grænseløse organisationer. Fordi du er også nødt til at tænke i økosystemet. Og det er jo en ordentlig mundfuld for en leder.
og skulle klare så mange ting på én gang. Og det er i virkeligheden det, som vores undersøgelse er med til at understøtte. Men kan du komme med et helt konkret eksempel på, hvorfor det er, at man er sådan nødt til at tænke på nogle helt nye måder her? Hvorfor er det, vi er nødt til at krydsbestøve? Hvorfor er det, vi skal tænke økologisk? Altså, hvad er det, der gør, at det er så vigtigt? Jamen, altså, vi kigger på de der digitale løsninger, som jeg lige var lidt rundt om tidligere, som bliver lavet i dag, og som godt kan gøre mig en anelse bekymret. Så ser vi eksempler på digitale produkter, som bliver udviklet, hvor man kan sige, at en automatisk sæbedispenser duer ikke, medmindre du har en hvid hånd, du putter nedenunder. Vi har Google Job Ads, hvor kvinder går ud og leder efter, som er jobsøgende, som får konsekvent og systematisk vist jobannoncer, som er lavere i hierarkiet, altså jobs, og også til en lavere løn, end hvis du er mandlig jobsøgende. Vi har en række digitale assistenter, som hedder Siri, Alexa, Cortana. Vi har også en japansk kusine, som hedder Suma. Alle sammen kvindenavn. Hvorfor det? Er det fordi, de er digitale assistenter? Det, jeg prøver at sige her, det er, at vi er nødt til som ledelse at tage ansvar for, at vi sætter nogle teams med noget diversitet på køn, på faglighed. Vi kommer til at stå over for etiske dilemmaer, som vi ikke tidligere har skulle stå overfor som ledere. Så vi er nødt til at have andre dele af samfundet med ind i den debat. Det er ikke bare dataloger og ingeniører. Alt er respekt for dem. Men vi er også nødt til at have humanister. Vi er nødt til at have jurister med ind i de her teams. Og det er i virkeligheden det, det handler om. Det er, at man som leder skal forstå, hvor vigtigt det er, at man får brudt siloerne ned, og at man får skabt et udviklingsmiljø, der lige præcis adresserer de her ting. Mm. Jamen, jeg er der på mange måder enig, kan man sige. Så det konkrete eller det svære, hvad er det, der gør det svært, kan man sige. Egentlig så synes jeg, at jeg er fuldstændig enig med Bodil, og hvorfor er det så, at vi skal lave nye økosystemer, hvorfor er det, at vi skal bryde barrierene ned internt i virksomheden, hvorfor er det, at vi skal samarbejde på nye måder, og hvorfor skal vi have diversitet, kan man sige. Jamen, det som jeg oplever, det er, at vi ved ikke præcis, hvor vi skal hen, så det er at få virksomhederne til at evne og lære og sætte ny retning, og det at begynde at sende nye retninger ud. Det er produkter, der med digitalisering går fra at være et klassisk produkt til at blive en service. Så det vil sige, at det er en komplet omstilling af en virksomhed. Vi snakker lidt om linear versus exponential organisationer. Jamen dermed kan man sige, så både måden, du skal markedsføre dit produkt på, den måde, du skal honorere på, den måde, du møder dine kunder på, er en komplet omstilling. Så derfor er det, kan man sige, ned over alle nærmest ledelsesgeværgreb, du har fat, både for kultur, kan man sige, og målstyring, som skal omstilles. Kan det godt? Jeg har bare lidt citat fra Birgitte Nørbo, som er organisationspsykolog i Aarhus Kommune. Hun siger, at succes med fremtidens ledelse, det er mål på, i hvor høj grad du er i stand til at sætte dit ego til side. Og det handler jo lidt om at tage en ydmyghed med på arbejde og vide, at jeg som leder må tage ansvar, men det er også nødt til at uddelegere, fordi jeg ved jo ikke, hvor vi skal hen. Jeg er nødt til at have en organisation, der er robust over for forandringer. Og der vil jeg sige, at det er et nyt lederskab, vi leder efter, fordi det, vi har set, det er en masse hierarki opbygget, hvor jo længere du har været i organisationen, jo større chance er det for, at du kommer op, og vi kan også se på statistikken, at hvis man er mand, er der også større chance. Det er absolut på tide, at vi nu kigger på, om der var en anden mulighed for at besætte lederposterne undervejs, sådan at vi kigger holistisk, som vi lige har hørt. Det er en rigtig god idé, og det har vi jo i virkeligheden altid skullet. Ikke? Men også forstå, at det ligger uden for den enkelte leders virkekraft at lede en organisation. Det er en helt økosystem, som du siger. Det er fuldstændig enig i. For vores vedkommende er det gået til dertil at indskrive det i vores kulturgrundlag, diversiteten, kan man sige, det at samarbejde på tværs, og det at bygge, at have et purpose med det, man gør, og have et growth mindset. Så det skriver vi helt hårdt ind i kulturen, kan man sige, og bruger det som fundament for at transformere vores virksomhed, og det, jeg kan høre, det er mange af de samme ting, vi taler om, så for os er det fundamentalt at skrive det ind. Diversiteten også. Pernille, hvis man skulle sætte nogle flere ord på det her, vi er allerede inde i nu, altså, hvad tænker du fra der, hvor du sidder, hvor man kigger på det også? Altså, hvordan er digital ledelse anderledes end en traditionel ledelse, hvis vi sådan kigger på sådan det digitale aspekt i det? Altså, jeg plejer gerne at sige, at der er noget, en organisation skal mestre, bredt set, som organisation, og så er der også noget, lederen skal mestre. Hvis vi bare lige siger, hvad det er, organisationen som lederen skal lede, det er jo, som jeg var inde på tidligere, det er at kan kigge længere frem, have nogle visioner for det, vi gør. Hæv næsen op af sporet, havde han sagt, og så kigge 10 år frem, så begyndte at sige, hvad er det for nogle
Hvad er det for en organisation, vi gerne vil skabe? Hvad er det, vi gerne vil her? Og den næste ting er at tænke meget mere på vores slutkunder. Have fokus på, hvad er det egentlig, hvordan kan vi indfri slutkundens behov, og hvad er det egentlig for et behov, vi dækker? Og den tredje ting er, og som der også har været sagt, ikke, det er at kan tænke vores organisationer meget mere økosystemer, og ikke den der traditionelle værdikæde, hvor vi er i kontrol, men have mange samarbejdspartnere og slippe den kontrol. Og så handler det om, som organisation, som du også har været inde på, Camilla, det jeg plejer at kalde det ambidextrale. Det er, at vi med den ene hånd arbejder i en organisation, hvor vi optimerer på den eksisterende forretning, for det er den, vi lever af. Så den bliver vi nødt til også at blive ved med at gøre godt med teknologi og de digitale muligheder. Og med den anden hånd kan jeg tænke, begynder at være lidt mere udforsket, lidt mere eksperimenterende og sige, hvordan søren er det, at det skal se ud, måske om 10 år. Og så skal vi kunne være meget mere agile som organisation, hvor vi hurtigt til kan reagere. Ikke? Og der kan vi jo lade os inspirere af det, man inden for IT-udvikling har arbejdet med i mange år, scrum-metoder osv., ikke? Hvor vi også gør det til en digital eller en organisatorisk kompetence, og ikke bare noget, vi bruger, når vi laver software. Og så er der hele, hvad hedder det, hele medarbejdersiden, at vi får skabt nogle organisationer, der faktisk er attraktive at være i, og det savner jeg faktisk lidt i debatten herhjemme. Hvordan bruger vi teknologien til at skabe den attraktive arbejdsplads? For der er ingen tvivl om, at de talenter, vi skal kæmpe for at få fat i, de lader sig ikke spise af med mange af de traditionelle organisationer, vi ser, og den teknologi, vi stiller til rådighed. Det bliver vi også nødt til at skal diskutere, og den synes jeg faktisk, jeg savner lidt. Fordi det kan faktisk være, teknologien kan være svaret på at skabe nogle bedre arbejdspladser for mange af de nedslidte, stressede mennesker, der er. Så har vi hele det teknologiske område og hele dataområdet. Og der synes jeg faktisk også, at vi skal passe på med ikke at få diskuteret digital ledelse ind i en diskurs, der hedder, det er kultur, det er forandring og det er hastighed. Og det er vigtigt. Men det handler altså også for mig at sige, når vi taler digital lederskab, det er også at forstå den teknologiske platform, hvorpå vi står. Fordi det er ikke ligegyldigt, hvad vi har opbygget af IT-arkitektur i forhold til, hvad vi gerne vil fremadrettet. Selvfølgelig. Og så handler det om at have et teknologisk fremsyn. Og jeg tror, det er det, også I taler om digital forestillingskraft. Forstå teknologierne og være optaget af, hvad kan det her blive til? Og have en fantasi, så at sige, til at begynde at se, hvordan kan vi bringe teknologierne i spil i forhold til vores forretningsmodeller. Og den sidste ting, jeg så vil sige, det er at have, forstå det med teknologien. Det har vi, men også forstå data. Begynde som leder at efterspørge dataanalyser. I langt, langt højere grad, end vi har gjort tidligere. Og så rent faktisk også ture som leder og basere nogle beslutninger på data, som måske støder imod den klassiske, traditionelle ledelsesfornuft, vi plejer at bringe i spil. Ja, det er meget, man skal som leder. Jeg sagde ikke, det var let. Nu spurgte du mig. Nej, men det behøver ikke være let. Men jeg kan godt tænke mig at spørge, hvis man nu sidder herude og er leder. Ja, du må gerne stille spørgsmål faktisk. Og jeg tror faktisk, vi har en mikrofon også, så hele skibet kan lytte med. Tak for meget spændende synspunkter. Teknologiens muligheder, ledelsesansvar, økosystemer, medarbejdere, alt sammen rigtigt. Jeg kunne godt tænke mig at høre, kan I ikke fortælle os nogle helt konkrete cases, danske eller internationale virksomheder eller offentlige myndigheder, jeg kommer jo fra Syddansk Universitet, Søren Fransen. Nogle gode cases, konkrete cases, hvad er det så ledere har gjort, hvor vi har et lys, vi kan se frem til, og sige, hvad var det så, de gjorde, fordi det her, det er hammersvært som leder, og man har været der i mange år, men man vil gerne. Det er bare svært at komme i gang. Så lad os få nogle konkrete cases på nogle af jeres udmærkede overskrifter. Ja. Godt indspark her. Camilla, du markerer først. Jeg tager en virksomhed som Velux. Velux laver ovenlyshas-vinduer, som vi alle sammen ved. Og de fandt sig på at gå sammen med en fransk partner og sætte strøm til vinduerne, so to speak, altså IoT. Så de blev forbundet. Og resultatet af den øvelse, det var, at de i dag nu er at finde i Apple HomeKit, og det vil sige, at de har en helt anden forretningsmodel, og de tjener helt anderledes, og det går meget nemmere at komme ud til kunderne og slutbrugerne, fordi nu pludselig ved de, hvem slutbrugerne er, og hvordan indeklimaet er i de huse, de rent faktisk sætter deres vinduer ind. Så hvad var det, der skete ledelsesmæssigt? Vi går efter en ny forretningsmodel, vi går efter et partnerskab, og vi går benhårdt efter at ligge i en platform, som er populær. Vi vil have Apple, vi vil have en eller anden partner, der har prøvet det før. Det blev Netanmo i Frankrig, og vi har et produkt, som er kendt. Det var en fuldstændig fantastisk, og det, jeg tror, transformationen gik på et par år bare. Rigtig fint eksempel for en klassisk altså vinduesleverandør til en wellness, eller hvad hedder sådan noget, indendørs klimaleverandør. Jamen, der er det hover cases, man kan bringe op der. Jeg synes egentlig, hvis jeg kigger over det danske landskab af virksomheder, jamen så er der rigtig mange med. Nu er Velux fremme, kan man sige, hvis vi tager den største i Danmark. Det er en Mærsk, som har
brugt et par år på at skulle italesætte sin omstilling, men gør det nu, kan man sige, og få meldt nogle transformationsmetrikker ud, som er digitalt funderet. Så jeg synes egentlig, der hvor jeg ser, det virker, det er, når der egentlig på den øverste ledelse er en accept af, at man skal gøre noget andet. Så det er egentlig den, kan man sige, der var en bestyrelseselement før, men for den øverste ledelse er bestyrelsen, man siger, det er det, vi vil. Og så er det, man ligesom går i gang og case, som vi har bragt op allerede, Carlsberg, som bruger AI til at smage på øl, før man gør det. Vi har pumpevirksomheder, hydraulikvirksomheder, vi har vindmøllefabrikanter, jamen, som beriger deres produkter, gående fra at skulle levere et produkt til at og egentlig at levere en service. Så jeg synes egentlig, der er et hav af eksempler. Men det er en, hvad siger du? Jamen det, for mig handler det om, at de tager en beslutning om, at man vil transformere, og man vil digitalisere. Men hvad ligger der i den beslutning? Fordi det kan man jo godt sige, og der er rigtig mange, der siger mange fine ting på strateginiveau, men hvad skal du så, hvis du så er de samme KPI'er, der ligger dernede og styrer organisationen? Jamen det er jo det, at tage en beslutning. Det er, når man tager en beslutning om noget, det er så at sige, så melder man det også ud, og så lader man sig måle på det. Så man måler sig selv på sin omstilling, om den ligger indenfor eller uden for virksomheden. Det er der forskellige bud på, at man gerne vil have starte en lille hop op ved siden af sin virksomhed for at drive innovationen frem. Men det at tage beslutningen om at sige, det er det, vi skal kalde det ud i markedet, jamen så stiller man sig op og lader sig måle på det. Det er det, der er, det der beslutningen bliver reelt. Jeg plejer gerne at bruge en case som Nordisk Trafikselskab. Jeg synes, det har været en interessant case i en digital transformativ vinkel. Det er, de er gået fra at være et offentligt transportselskab til at være en mobilitetsplatform. Ikke? Og der har vi en offentlig virksomhed. Hvordan kan det så lade sig gøre? Ikke? At de går fra at være en virksomhed, der plejer at tegne ruter, og så at sige bestemme, hvordan folk skal komme fra A til B. Og det kan man ikke længere gøre i Nordjylland, hvor vi der bor. Der er nogle steder ude på landet, hvor man ikke sender busser ud mere. Ikke? Og vi kan ikke lave nye ruter derude. Men de folk har stadigvæk behov for at blive flyttet fra A til B. Så hvordan kan man gøre det? Det kan man ved at indgå et samarbejde med en hel masse andre mobilitets-serviceleverandører, som for eksempel GoMore og så videre, ikke? Hvor vi går ind og tager en platform, vi kender i forvejen, rejseplanen, kobler det sammen, således at du kan få forskellige kombinationsmuligheder med offentlig transport. Det kan være en bus, det kan være tog, det kan være mobile, eller GoMore, det kan være en taxa. Og så får du kombineret det, så du får forskellige løsningsmuligheder i forhold til, hvordan du kan komme fra A til B. Ja, præcis. Men også der, hvor vi så kigger på, hvad er behovet egentlig hos slutkunden her, ikke? Og det er mobilitet, og det er ikke offentlig transport, ikke? Og hvordan kan det så lade sig gøre ledelsesmæssigt, vil nok så være de næste spørgsmål, ikke? Og det er jo her, at man går all in, har jeg nærmest sagt, ikke? Vi mener det her, når vi siger det, ikke? Og jeg synes, case omkring Nordisk Trafikselskab holder jeg mig af, fordi det netop er en politisk styret organisation også, hvis vi skal tale om offentlig ledelse. Der får du simpelthen mobiliteret hele bestyrelsen fra starten, begynder at lave offentlige kampagner, inden vi overhovedet ved i Aalborg, hvad det her det går ud på. Der begynder de at arbejde med en holdningsbearbejdning i befolkningen, således at vi ikke står der og siger offentlig transport eller privat bilisme. Men det er vel også altså lige præcis sådan en case som det der mobility as a service, ja. som det også bliver kaldt. Det er den kæmpe udfordring. Det kan jo løse rigtig mange ting. Det er vel en af de ting, præcis, der virkelig kan løse nogle samfundsudfordringer. Ja. Men det er også der, hvor der så er mange selskaber ind over typisk, og mange forskellige KPI-strukturer. Pludselig bliver det jo endnu mere end den enkelte organisation, det egentlig handler om. Ikke? Men det er jo også en ting, der kendetegner det digitale lederskab. Nu er et af mine spørgsmål, hvad er forskel mellem traditionel ledelse og digital ledelse? Og en af de ting, der er den store forskel, det er det, jeg vil kalde den der diversitet, som du var inde på. Jeg kalder det multiplicitet, ikke? Fordi vi skal lede i forhold til rigtig mange bundlinjer, vi skal lede i forhold til rigtig mange partnere, vi skal lede i forhold til en rigtig mange type kunder, vi skal lede i forhold til en masse type medarbejdere, osv. osv. Der var andre input, Camilla? Det er også vigtigt at nævne, at der selvfølgelig har været nogle fortilfælde, måske 100, hvor det ikke er lykkedes. Jeg nu tænker lige hos Mærsk, for den historie, jeg har fulgt med, jeg har selv været ansat der. Og jeg vil bare sige, det er derfor, jeg agiterer voldsomt for, at der er et medlem i bestyrelsen, som har det som ansvar. Nu spurgte du, hvad skal der til? Lad os nu sige, og det er der ikke endnu, men når der kommer et bestyrelsesmedlem med det fulde ansvar, så siger man, jamen vi tillader, at der er 20 fejl, før der er 21, der når vi målet. Hvorfor skal vi det? Fordi vi har jo ikke opfundet det endnu. Altså, det er jo i udviklingsfase. Og der tror jeg, det er vigtigt, at man har det medlem, der har det for øje, fordi det er noget helt andet at lave udvikling, end at lave drift, naturligvis. Og man vil også have lov til at kigge lidt længere frem og lære sin fejl, gå tilbage, udskifte nogle medarbejdere, eller tage en partner ind, fordi vi kunne ikke selv, hvilket var tilfælde med Willows. Jeg synes, at jeg synes, det er en vigtig debat for Danmark at få sat digitaliseringen på øverste, eller som en af de øverste punkter på agendaen, men det behøves heller ikke at være så højpandet, kan man sige, hvis man går i gang og bare slipper hesten løs. Jeg tror egentlig bare, det er at vælge, om man vil bygge læhegn eller vindmøller, det er vi så gode til i Danmark.
også med digital teknologi tilknyttet, men egentlig hvis man tager en case som Sund & Bælt, som bruger en drone sammen med noget moderne billedteknologi og AI, jamen så kan man bare komme i gang med det og sige, jamen så beriger man beslutningerne, kan tage billeder og bruger og spare en masse kræfter på at sejle frem og tilbage, så det kan også være meget konkrete små eksempler, hvor man får løbet det i gang, får testet det af og kan se værdien og effekten af det, man gør. Så kan man sige, det kommer så sideløbende med, at man selvfølgelig prøver at lave en større omstilling for sin virksomhed. Men vi ser egentlig, når vi analyserer, at danske virksomheder er gode til at komme i gang med nogle piloter og noget. Det, der er svært, kan man se, hvis vi sammenligner med andre lande i Europa, det er egentlig for at gå fra pilot til produktion. Ikke? Så der, man siger, der bliver, vi er nysgerrige, vi er vant til teknologi i Danmark, men at få omsat det til noget konkret, og det er måske også det, der er spørgsmålet, hvordan gør man det? Du fik svar på... Ja, der var et spørgsmål. Der er et spørgsmål mere. Ja. Meget af det, I taler om, handler jo om digitalisering generelt. Hvad er specielt, når vi snakker kunstig intelligens? Godt spørgsmål. Fordi mange af de ting har vi jo kendt og arbejdet med i lang tid, med økosystemer, med tværgående processer, med teams, med fokus på kunden. Hvor kommer kunstig intelligens ind? Det er et godt spørgsmål. Jamen, jeg tænker jo, at lige pludselig så får vi etik og dannelse ind i lederskabet på et helt andet niveau, end vi har haft tidligere. Fordi kunstig intelligens kommer til at stille os over for, og gør det allerede, en masse dilemmaer. Derfor er det faktisk en del af det at være leder i fremtiden. Det er jo, at man kan tage ansvar for lige præcis den digitale udvikling. Der er man nødt til at sætte sig for bordenden, som jeg har sagt tidligere, og simpelthen sørge for, at der er en kodex i de forskellige virksomheder for, hvordan vil man bruge og anvende og udvikle den her teknologi. Man er nødt til, jeg havde en middagsaftale i går med IBM, hvor vi sad og drøftede, hvordan er det, vi håndterer de her ting, og vi drøftede, skal vi have en certificeringsordning, hvor man ligesom går ind og siger, jamen, så følger man en fast proces, når man er leder for, hvordan man udvikler de her ting. Eller skal vi have en person ude på de forskellige virksomheder, som er sådan en ombudsmand, som, og det er jo ledelsen, der skal gå foran og sørge for, at de her ting finder sted, hvor vi ved, at hvis vi har nogle medarbejdere, som sidder og udvikler, og som ligesom føler, nu vi er ude i en etik her, eller vi er ude i at bruge data på en skæv og bias måde, så har man et sted, man kan gå hen og få drøftet det. Og det er jo sådan nogle ting, der lige pludselig bliver nyt, og at man skal forholde sig til på ledelsesagendaen. Og de ting, du siger der, er det sådan noget med, at skal det være modvægten mod, det, mod de kolde kyniske, ikke kolde kyniske, men altså de gode tal, altså bundlinjetallene? Altså, hvorfor er det nødvendigt med så mange ting omkring det? Jamen, det har jeg jo allerede været inde på. Altså, vi får jo lavet nogle produkter i dag. Altså, hvis vi bare slipper kunstig intelligens løs, så har vi jo set eksempler på, hvordan sorte i USA i det juridiske system bliver konsekvent, systematisk, hårdt bedømt, bare fordi, at de tilhører en minoritet, eller fordi de tilhører en eller anden socioøkonomisk klasse. Så der er jo behov for, at vi generelt tager det ansvar på os som ledere, at det kan vi ikke bare slippe løs. Vi er nødt til at forholde os til etik og moral og dannelse og kritisk tænkning. Og jeg synes jo, at det kunne være rigtig rart, at vi også stoppede op bare lige for en stund, fordi vi er ekstremt teknologibegejstrede i Danmark. Så kunne vi bare stoppe op, bare lige en stund, og tænke lidt over, hvad fanden vi skal bruge det her til? Hvordan vi vil bruge det rigtigt og etisk korrekt? Det tror jeg kunne være rigtig sundt, ikke? Og det er jo ikke bare, kan man sige, på virksomhederne. Det er på uddannelsesinstitutionerne, vi skal have etik og dannelse og moral ind. Så jeg tror, det er super vigtigt, at vi forstår at tænke den dimension med ind i lederskabet mere end nogensinde. Pernille, du bød også lige ind. To kommentarer. Den ene, det er det med bestyrelsesmedlemmer. Jeg er helt enig i det, du er inde på, Camilla, med, at vi skal have nogen i bestyrelsen, som, hvad skal man sige, har et digitalt mindset, eller hvad vi nu skal kalde det. Der er undersøgelser, der internationalt tyder på, at det er slet ikke nok. Vi skal faktisk have tre, for det rigtig batter noget. Jeg synes, det er dejligt, hvis vi fik hele bestyrelsen opgraderet. Ja, yes. Ikke? Men der er undersøgelser, der tyder på, at hvis de virkelig skal gøre en forskel på den økonomiske bundlinje, så skal der sidde tre i bestyrelsen. Ja, og så kan man sige, at hvad skal de så kunne, og hvad skal de egentlig interessere sig for?
Og en af de ting, jeg mener, bestyrelser skal interessere sig for, og topledere skal interessere sig for, det er præcis de spørgsmål, du rejser, Camilla. Ikke? Det er spørgsmål om, hvad er det, vi skal bruge data til i den her virksomhed? Hvad skal data fylde for os? Og det tror jeg kommer til at fylde rigtig meget rundt omkring i organisationer på alle mulige niveauer. Og jeg mener, det skal helt op i toppen faktisk at sige, hvad er det egentlig, vi vil med det? Hvis vi kigger på en virksomhed som Vestas, som i mange år har været rigtig god til at lave datadrevne services, da man har gjort det et stykke tid, der kommer det også op at blive et strategisk topledelses-issue, ikke? Fra at sige, at vi går fra at være en produktionsvirksomhed til rent faktisk at være en datadreven servicevirksomhed. Og det er noget, det topleder skal interesseres for. Frederik, du byder ind først. Ja, men jeg vil da godt give det, som jeg hører spørgsmålet, hvad er forskellen på almindelig digitalisering og AI, kan man sige? Og egentlig ser jeg det som AI som en forlængelse af den digitalisering, der er i gang, eller en acceleration. Og der, hvor etikken naturligvis kommer ind i billedet, det er, hvor hvis man tager AI som en overlægger til almindelig digitalisering, det er, at det begynder så at være evnen til at selv at tage beslutninger, evnen til selv at lære. Og derfor kommer etikken selvfølgelig ind, og jeg tror også, man kan sige, på den globale agenda, vi er tilhængere af, der bliver lagt konventioner ned over. Hvad er det, AI'en må bestemme selv, og hvor langt må den gå, når det er liv og død, eller hvid og sort, der skal kaldes. Og for vores egen del, som også bidrager til at udvikle AI-teknologi, jamen der er diversiteten tilbage i, hvem er det, der udvikler, hvordan er det, de modeller, det bliver lavet og skruet sammen. Er det gamle hvide mænd, som mig selv, der sidder og skruer det sammen udelukkende, jamen så kan vi opleve, at der kan være en bias. Så egentlig hele vejen rundt om, kan man sige, en ekstra, kan man sige, acceleration, ekstra mulighed i at bruge kunstig intelligens, men også, kan man sige, en ekstra overvågenhed, der er nødvendig, fordi det er ting, der kan selv. Camilla, du beder også lige ind på den. Kort vil jeg bare nævne, på den korte bane kan det godt være, at det kommer til at koste os lidt vækst, fordi når vi udover, vi bruger selvfølgelig AI til at lave mønstergenkendelse i vores data, og i det hele taget få hjælp til at sortere det meget, meget store datamængde, der er ude i virksomhederne og i organisationerne. Men hvis ikke vi tager ansvar for det, så kan vi også se nogle skræmmebilleder fra både øst og vest om, hvad det er for en slags samfund, og i øvrigt et Europa, vi så går imod. På den korte bane tror jeg dog, at det vil koste os lidt vækst, fordi vi må bare konstatere, at specielt fra øst mærker vi jo et fuldstændig mangel på ansvarlighed. Og fra vest gør vi jo i virkeligheden også med de store tech-giganter. Og virksomhederne står altså i den situation, at de bliver presset for de store tech-giganter over det hele. Og der har vi i Europa ikke noget værn i øjeblikket. Altså vi har ikke de helt store tech-giganter i Europa endnu. I hvert fald. Jeg vil jo gerne have, at Danmark kom med nogen, ikke? Jo, men vi er i gang med at hjælpe nogen. Ja, vi er i gang med at hjælpe nogen, ja. Lad os endelig få dem frem på bordet. Så det, jeg vil sige, det er, jeg ved jo, at regeringen har valgt, at vi skal være ansvarlige. Så det er jo altså også det, vi kommer til at se, håber vi, med den nye regering. Men både på etik omkring data og omkring algoritmer. Fra virksomhedernes synspunkt kan det forsinke den vækst, de jo faktisk løber efter. Så der er et dilemma. Om går vi råt efter profit, eller vil vi gøre det på den ansvarlige måde? Jeg synes nu nok, at Danmark har udmærket sig ved at være ansvarlig tidligere og i mange, mange år. Så jeg gætter på, at det er den vej, det går. En kort bemærkning her, Bo. Jamen, det er fordi, jeg tænker, at jeg tror, at vi skal være opmærksomme på, at vi skal konkurrere på noget andet. Vi skal konkurrere på tillid og transparens og menneskelighed i vores digitale produkter. Det tror jeg, vi som nation skal gøre. Så det kan godt være, at vi får det på den korte bane, men jeg tror så på den lange bane, at vi faktisk kan vinde på den konto, hvis vi opfører os digitalt og etisk ansvarligt. Men kan vi, det er sådan et hjørne af diskussionen også, ikke? Men den der ansvarlighed, der bygger ind i den data, er jo besnærende. Vi kan jo i dag, så man mister stedsansen, nogen gør i hvert fald, fordi Google Maps kan levere varen, ikke? Vi kan ikke huske telefonnummer længere, det gør telefon, så vi bliver suget ind i det. Kan man ikke også komme derhen, altså hvordan sikrer man, at lederne også stadigvæk kan sige, det kan godt være, at den her kunstig intelligensmaskine siger, at jeg skal gøre X, men der er et eller andet, der stritter ind i mig, eller, altså sikrer, at vi stadigvæk er ledere og styrer det? Jo, men han har sagt lyst til at sige, det er jo næsten klart, at vi skal selvfølgelig kombinere det kunstig intelligens er god til, med det menneskelige intelligens er god til. Ja. Ser det som en berigelse og en beslutningsstøtte til mennesket frem for, at det skal overtage fra mennesket. Ja, men kan man ikke, men jeg tænker bare på den der, vi bliver suget ind i alle de andre teknologier, det er Google, der baner vejen for os, når vi søger på nettet nu, ikke? Men man kunne måske søge andre steder, ikke? På biblioteket, eller, altså, ja. Jamen, jeg vil bare nævne det. Emotionel intelligens er vi jo alle sammen født med, og det må vi jo alle sammen gerne tage med i livet. Jeg synes da nok, det er noget af det allervæsentligste som leder, at vi fastholder vores emotionelle intelligens. Det er jo også, der skal lede mennesker, og mennesker er mennesker, og skal tage imod den menneskelige relation.
Så vi kommer aldrig til det holistiske, som vi har snakket meget om, hvis ikke vi opgraderer det. Og jeg synes da bestemt også, at vores intuition og mavefornemmelse er væsentlig. At vi så også har fået et redskab til at sortere i det der fuldstændig uanede hav af data, vi har, som vi ikke kan se op og ned på. Det skal vi bare tage som bonus. Enig. Præcis. Var der flere, der ville løbe ind på det? For ellers så kunne jeg godt lige tænke mig at spørge dig, Bodil. Også med dit udgangspunkt i ledernes hovedorganisation. Altså, hvordan kan samfundet, hvis vi tager den helt derop, sørge for de bedste rammer for at understøtte lederne i de her forandringsting? Jamen altså, jeg har været inde på det indledningsvis. Man kan jo starte med at skrive ledelse ind i de digitale ambitioner. Det kunne jo sådan set være et godt udgangspunkt, eftersom jeg jo nu siger, at Danmark digitaliserer ikke sig selv. Så lad os nu få noget fokus på ledelse. Lad os få noget fokus på, hvordan er det, vi får udviklet og trænet de her ledere, fordi det er alt andet lige dem, der skal eksekvere på de her ting. Og der tænker jeg, at kritisk stillingtagen, etik, dannelse, men også alle de her ting rundt om teknologien, det er vi nødt til at have fokus på, og det er vi nødt til at få lavet en plan for, hvordan får vi trænet vores ledere i det. Så er man nødt til at tænke selve kompetenceudviklingen helt anderledes, end man gør i dag. For i dag der er det sådan lidt med, at man siger, så får man den uddannelse, som man nogle gange har fået på universitetet osv., og så stopper det ligesom der. Nej, det vi kigger ind i, det er, at vi skal have skabt livslang læring. Det skal være meget mere agilt, det skal være meget lettere for ledere at komme til og dække ind i af selve kompetenceudvikling. Og så kunne jeg tænke mig, at vi politisk set også tænkte omkring etik og uddannelse generelt i hele uddannelsessystemet på folkeskolen, og klædte vores kommende generationer på i forhold til de her etiske dilemmaer, som vi kommer til at stå overfor. Og så kunne jeg fortsætte, men nu vil jeg give ordet videre. Så, ja, men samfundsmæssigt, hvad tænker I? Altså, kan man gøre et eller andet udefra, så det bliver lidt lettere, også for mange virksomheder, der måske har travlt med alt muligt andet? Siger du? Jamen, jeg tænker, at ledelsesudvikling er rigtig, rigtig vigtig ind i en mere AI-baseret virkelighed. Men jeg tror faktisk også, der ligger en kæmpe opgave for simpelthen at uddanne befolkningen i en bred forstand. Så vi forstår, hvad er det, kunstig intelligens kan? Hvad er det, kommer til at gøre ved os? Både som ledere, som medarbejder, som virksomhed, men også som borger i et demokratisk åbent samfund. Men lad os så springe til netop måske også medarbejderne, som jo er en del af alle organisationer, som betyder sindssygt meget for at tingene kører. Lad mig starte med dig, Frederik. Hvordan vil kunstig intelligens egentlig forandre arbejdslivet for den enkelte medarbejder? Jamen altså, som vi allerede tror jeg har talt om, jamen så ser vi det som en støtte til den enkelte medarbejder. En extension af, hvad man kan sige, hvis man kigger gennem en hologrambrille og kan se et grafisk overlay, når man skal skrue på en møtrik, jamen så er det en støtte, kan man sige. Så det er jo en extension som så meget andet. Man kan også bruge, kan man sige, på tværs af medarbejder kunstig intelligens til at prøve at se mønstre, skabe nye connections, samarbejdsmuligheder, analysere og forudsige, kan man sige. Så på den måde er det for medarbejderne over en bred kamp, både til dem selv og til samarbejdsmulighederne, en støtte og en extension. Men der er vel også medarbejdere, hvis vi ser det sådan fra en ledelsesvinkel, der kan se det her som en trussel eller en udfordring, eller måske, som vi har været inde på, måske skal lære at håndtere, at det måske ikke altid er, at man skal have den emotionelle mavefornemmelsen med også i nogle sammenhæng. Jamen, man kan sige, hvis forhold sig kritisk til det. Jamen altså, jeg tror, at evnen til at omstille sig, evnen til at transformere, den er eviggyldig, kan man sige. Det går ikke langsommere af, at vi nu går i en øget grad digital, som man kan sige. Så hvis man ikke, kan man sige, har lyst eller evner eller formår omstille sig som medarbejder, jamen så kan man blive udfordret. Jeg tror egentlig ikke, at der er brug for færre medarbejdere eller risikoen for at blive fyret. Og jeg håber da som land, at vi egentlig kan vokse på den her konto. Men man bliver nødt til, kan man sige, at gribe omstillingen og være med sig, så det vil sige, at man skal i gang med at ligesom at tage fat selv. Pernille? Jeg tror, jeg plejer ikke at tage kunstig intelligens på den måde, at det faktisk beriger medarbejdernes job. Fordi du kan få fjernet noget af det trivielle fra det arbejde, du sidder med. Og så kan du faktisk koncentrere dig om at være enormt faglig i det. Så du skal lære at koble det med din faglighed. Jeg var ude i et advokatfirma, jeg var ikke så længe, ikke? Og jeg var lidt spændt, ikke? Fordi nu har vi hørt længe om, at advokaterne, det er i hvert fald nogle af dem, der mister jobbet med kunstig intelligens. Og jeg var sådan forberedt på, at jeg var inviteret i ledelsen ind, ikke? Og jeg tænkte, jeg ved, hvordan de tager imod mig, de her advokater. Og der gik ikke ret lang tid, hvor der er en, der siger, altså jeg glæder mig bare rigtig meget til mere kunstig intelligens, fordi så er jeg fri for alle de kedelige opgaver. Ja. Og hun kiggede over på hendes IT-chef, som var til stede, og sagde, hvornår kommer det? Du har snakket om det længe. Kan du ikke snart levere det? Fordi jeg vil være træt af at sidde og bruge min tid på at sidde og finde den ene lovopgørelse, som minder om den
som jeg nu sidder med, hvorfor sætter vi ikke bare en maskine til det, så jeg kan bruge min energi på det, jeg virkelig er god til. Netop at være jurist og møde kunden og løse sagen. Jeg har fornøjelsen at være ude og tale rigtig meget, også til store fora af VL-grupper og beslutningsdygtige mennesker. Og så har jeg sådan et halvprovokerende slide, der hedder, enten har du en AI-strategi, eller også dør du. Og det er der rigtig mange, der bliver pikeret af. Og så spørger jeg, hvorfor gør I det? Og så er det jo så viser sig, at det kun er 1% i salen, der har en AI-strategi. Så selvom jeg synes, at det er en relevant diskussion, så synes jeg bare, at vi må gribe i egen barm. Alle os, der er ledere, og der er også mange på skibet, der er ledere, der skal laves en AI-strategi, og vi skal gennemtænke, hvad det er, vi i vores virksomhed og organisation mener om AI. Ledelsen går forrest, naturligvis, og så må vi opgradere medarbejderne. Og jeg kan da godt komme med et helt konkret eksempel i Google. Der har man jo det, der hedder 20% tid, det har I sikkert hørt om, hvor kreative medarbejdere får 20%, det vil sige en dag om ugen, til at prøve at opfinde noget nyt. Hvad hvis vi nu gav 20% tid til vores medarbejdere, så de kunne blive rigtig dygtige på AI? Det kunne være, at det kunne accelerere noget så enormt, hvis vi gjorde det. Jeg siger ikke, at de skal gøre det i 10 år, men så lad os så sige 3 år. Altså. Ja. Man kan sige, hvor for os, som endda måske er en del af teknologien og er med til at udvikle den for vores egen del, en kraftig investering i at prøve at uddanne. Så det er med ført hånd, vil jeg kalde det, at vi både certificerer og dygtiggør os på teknologi. For selv for nogen, som måske er tættere på det end så mange andre og lever i det, jamen fordi forandringen er så hastig og fordi emnet er så stort, jamen så bliver der investeret enormt i medarbejderuddannelse, kan man sige. Og det er både 20% og 30%, kan man sige, arbejdstiden, der går med det. Men hvilke, altså kan man sætte noget helt 1, 2, 3 på, hvilke kompetencer det er, man som medarbejder skal have sådan, fordi det kan svinge meget, hvor man sidder henne. Men er der sådan noget mere generisk, man har brug for? Altså for medarbejderne til at tænke det her og være i det? Jamen altså, hvis jeg må fortsætte, så kan man sige, så for vores del, jamen så er det egentlig det at evne til at blive ved med at lære og egentlig skrue op for den fornemmelse af forandringsparathed eller growth mindset, kan man sige. Prøve at tvinge til hele tiden at kunne tænke nye baner i stedet for egentlig at tænke fixed og, kan man sige, tænke tradition. Og det kan man sige, det er en af de kompetencer, som vi investerer allerhårdest i. Vi kan også se der, hvor diversiteten og de unge medarbejdere, de er rigtig dygtige, de er gode til at indgå i de her økosystemer og teams og på tværs, og evnen til at lære og omstille sig. Men hvis vi også skal have de ældre og erfarne medarbejdere med, altså kan man så skabe et growth mindset lige pludselig? Jamen, jeg tror ikke, det er nemt. Jeg kan da mærke, at i min fremskredende alder, det at prøve at tænke nye baner, det er jo i øget grad besværligt, fordi man har fundet nøglen til livet på et eller andet tidspunkt, og så synes man, det var succesrigt, og så fortsætter man linært, ikke? Ja. Men man kan sige, så det er sværere, fordi du endda skal gribe i en transformation også af dig selv. Og der er ærligt nogen, som synes, det er svært og ikke orker det. Men det gælder ung som gammel og på tværs af køn, jamen den forandringsparathed, jamen det tror jeg er nøglen til fremtiden. Pernille? Jeg er meget enig i det, jeg så tror også hastigheden, altså hvor vil den hastighed, den bliver, hastigheden øges, så vi er, gør det hele tiden, og er parat til lynhurtigt at skifte kurs. Og så tror jeg også, det handler om, når vi taler om helt specifikt om AI, at man begynder at kigge på at udfordre ens egen faglighed. Er villige til at udfordre ens egen faglighed, fordi et job kommer til at se anderledes ud. En lærer, når vi i en folkeskole eller på et universitet, kommer til at se anderledes ud, når vi får AI. Altså, jeg har undervist på universiteterne i mange år, ikke? Og hver eneste gang, jeg mødte de studerende, så startede jeg med det første vejledemøde, så spurgte jeg dem, hvad plejer dine karakterer at være? Hvad har du skrevet projekt om, før jeg møder dig? Har jeg vidst det inden? Og så kunne jeg målrette min undervisning til den ene studerende meget mere, og blive en bedre lærer. Men så også en villighed til, at vi gør det. Vi har et spørgsmål lige i en mikrofon på, og der er der et spørgsmål mere hernede bagefter. Igen super spændende partnerskab. Kunne I sige lidt om, hvad det er for et partnerskab, vi skal udvikle mellem for eksempel universiteterne og dansk erhvervsliv med henblik på livslang læring, efter- og videreuddannelse? Fordi medarbejderressourcen, det bliver nok en rigtig, rigtig tung opgave. Jeg er ikke så bekymret for de unge mennesker. Det er nemlig de virksomheder, som kan tiltrække dem, de overlever. Det er de virksomheder, som har en AI-strategi og en digitaliseringsstrategi. Dem, der ikke får det, kan ikke rekruttere. Nej, hvad er det for et partnerskab, vi skal have mellem vidensinstitutionerne, forskerne, ledelsen på universiteterne og så dansk erhvervsliv? Og hvordan vil dansk erhvervsliv bidrage til den fest?
Bodil, vil du begynde på den? Jamen, det vil jeg gerne, fordi jeg synes faktisk, vi har jo en person her, Digital Hub, som er et godt eksempel på, hvordan man faktisk forsøger at kombinere erhvervsliv og ja, uddannelsesinstitutioner og på den måde få forankret viden omkring, hvordan er det, vi kommer ud over rampen. Og også i øvrigt i forhold til det spørgsmål, du stillede tidligere, netop det her med, hvordan kan vi finde eksempler på, hvordan andre virksomheder egentlig får tingene til at lykkes. Og der tænker jeg, at det kunne være relevant at udvide sådan et koncept med også, at man kunne dække ind og lave noget mikrolæring i forhold til nogle af de her ledelseskompetencer. At man kunne, når man havde 3 timer i kalenderen, lige logge på og få noget inspiration om kunstig intelligens, eller hvad det nu ellers måtte være. Og det var i virkeligheden det, jeg forsøgte at sige før med, at vi er nødt til at tænke uddannelse på en anden måde. Og der tænker jeg faktisk, at der er nogle gode ting derude allerede, som vi kan bygge videre på. Og jeg vil rigtig gerne efter debatten fortælle dig om alle vores fantastiske produkter, men her i debatten vil jeg mere forholde mig til, at det gør udlandet også. Så der er noget, vi kan lære af. Jeg har fornøjelsen af at sidde 4 år i Silicon Valley. Stanford University gør det jo fuldstændig blændende. Og kan vi blive ligesom dem? Ja, på det område kan vi godt. Altså, vi kan godt tage læring af, at universiteterne spiller en langt mere central rolle, og at der er sådan nogle alma mater, man har sådan en følelse om, at det der med at komme tilbage til sit universitet, det er det vigtigste i verden. At man hele tiden kommer tilbage og beriger universitetet, så får du den der sløjfe imellem industrien, startup og universiteterne. Og der synes jeg, vi er blevet bedre, bare inden for de sidste 5 år, synes jeg, vi er blevet bedre, specielt på startup-scenen i Danmark. Den tunge industri kunne godt have mere gavn af universiteterne og bidrage mere og så videre. Men det er faktisk vores opgave i Digital Hub Danmark at binde den sløjfe. Ja. Så den er placeret, og det er jo dejligt. Den har du på dine skuldre, Camilla. Der er et spørgsmål helt nede bagfra der. Ja, men mit spørgsmål er, når jeg hører den her debat, så har jeg ligesom et tryk af, at man halter bagefter i Danmark i forhold til for eksempel Google og Amazon. Amazon har det sådan, at hvis du bestiller en bog, så bliver du registreret for, at du bestilte en bog. Og så bliver du informeret om, hvad andre synes om den her bog. Så du ved meget mere om bogen, end bare det at købe den, og hvad den koster. Og når du har købt en bog, så bliver du informeret af Amazon om, at dem, der har købt den her bog, de køber også den bog, og den bog, og den bog. Og hvis der kommer en ny bog senere, så bliver du informeret om, hov, nu er der kommet en ny bog på det område, som du interesserer dig for. Sådan noget, det har vi ikke i Danmark. I Amazon, der har de også det her med, at de vil bruge teknik til at sikre, at brugeren får deres produkt på en brugervenlig måde, nemlig at leveringstiden bliver bragt ned, og de bruger også til at nedbringe omkostningerne undervejs. Så mit spørgsmål det er, halter vi bagefter i Danmark på det område? Godt spørgsmål. Lad os få et bud. Det gør vi, og det gør resten af verden også. Altså, der er ikke nogen, der slår de store tech-giganter, og jeg vil sige, Alibaba burde vi også interessere os for, for de gør nøjagtigt det samme, og måske endnu bedre i Østen, uden at vi ved det. Så det gør vi, men som jeg sagde før, så arbejder vi jo på at lave unicorns i Danmark, og nogen, der kan komme ud og lave de store platforme. Kan det lade sig gøre? Det kan i hvert fald lade sig gøre i en europæisk sammenhæng, tror jeg. Vi må konstatere, at det skridt er blevet taget for en 14-15 år siden, og der har været rigtig, rigtig mange iterationer for at komme derhen, hvor vi er i dag. Så det er altså ikke bare noget, man lige kan kopiere. Men det, man kan gøre, det var det eksempel, jeg kom med lige før, det er, hvis man er en stor virksomhed som Velux, som måske har haft den samme forretningsmodel altid, at man skal ned i bygge med at købe sit ovenlysvindue, så kan man hægte sig på og få en del af kagen. Men at sidde i midten som æderkop i det spænd, der hedder platformforretningsmodel, det er svært at komme ind på nu, for det er allerede kørt det tog. Så skal man opfinde noget nyt, og vi er i virkeligheden på vej til at opfinde nye igennem økosystemer, som for eksempel robotics. Det er vi sindssygt gode på i Danmark. Så der begynder der at komme noget nyt ind. Men er vi bagefter Google? Yes. Rul det først. Jamen, jeg vil bare lige sige, jeg ved ikke, om vi skal kopiere dem. Faktisk. Altså de her store tech-giganter, altså jeg tænker, vi har set her det sidste års tid, hvor store udfordringer de har med etik og den måde, de behandler vores data på, og hvordan de samler information omkring os. Så jeg tror ikke, at vi sådan lige skal have en en-til-en, hvor vi tænker, det er måden at gøre det på, også i Danmark. Det jeg godt vil vende tilbage til, det er, at vi er en nation, som i virkeligheden kunne vælge en anden vej. Vi kunne vælge at sige, at når man handler ind hos os digitalt, så er vi kendt for høj forbrugertillid. Vi er kendt for transparens og etik og ordentlighed. Og det marked,
Vi har alle mulige forudsætninger for at være førende på. Så jeg tænker faktisk, at det kunne være sådan noget, der skulle tegne, kan man sige, visionen for, hvor Danmark skulle hen, når vi taler den teknologiske udvikling. Og ikke nødvendigvis et forsøg på at opføre sig som ligesom de der tech-giganter. Men tror du, der er konkrete produkter, altså konkrete forretningsmodeller i det? Ja, det tror jeg, der bestemt er. Fordi hvis du som forbruger ved, at hvis man søger til en dansk virksomhed, at der bliver, kan man have tillid til, at dine data bliver forvaltet på en ordentlig måde, så tror jeg da, at man har lyst til at handle der, frem for at man sender en eller anden ordre afsted til en kinesisk virksomhed, hvor man ikke ved, hvordan ens data bliver behandlet. Så det tror jeg da egentlig et eller andet sted, måske endda også godt, man vil betale lidt ekstra for. Og det er jo der, vi kan noget særligt. Det er der, vi har alle forudsætningerne som nation. Korte replikker her nu, inden vi skal til... Jamen, jeg vil glæde mig til, at Syddansk Universitet de laver en Amazon på uddannelser på livslang læring. Hermed opfordret. Ikke? Men det har jo været spændende at tænke det ind i en eftervidereuddannelseskontekst. Men dem, vi har på universiteterne i dag, plus dem, vi har uddannet, hvad er det for en erhvervsmæssig karriere, de har? Hvad er det så for nogle kompetencer, de løbende har brug for? Og når nu du har taget det der, andre ligner dig, tager også den her, de her to dages kursus, for lige hele tiden at hoppe sig opdateret. Så det glæder mig. Lige præcis. Jamen, det er jo en anden måde at tænke universitet på, end de store klassiske uddannelser. Ikke? Tiden er så fremskreden, at hvis vi skal nå vores lille hjemmeopgave og sende et konkret forslag videre, så tror jeg, vi skal gøre det nu. Og kort og præcist skal det også være. Det er sådan, at Bodil og Pernille har fået sådan en opgave, der hedder komme et forslag til den nye regering, hvad den skal gøre for at styrke fremtidens ledere og medarbejdere, så de er rustet til at bruge intelligent teknologi i virksomheden. Skal vi starte med dig, Pernille? Jeg synes jo allerede, jeg har været lidt inde på det. Vi har jo nok været omkring det, altså, men så prøver vi det til at wrap lidt op. Det første, jeg skrev her på min sæde, ligger, det skulle være kort, ikke? Det var jo, at vi... Jeg tror, der ligger en opgave i at uddanne simpelthen befolkningen. Store som små, har jeg nær sagt. I forstår, hvad det er, at kunstig intelligens går ved os. Og så har jeg lyst til at sige en ting mere til den nye regering. Det er, at jeg glæder mig til, at de begynder at diskutere teknologi og den digitale udvikling som muligheden for løsning på vores udfordringer, og ikke en udfordring. Yeah. Mm. Det er nok det, jeg har mest lyst til at sige. Bodil? Jamen, jeg synes, du siger det så fint, og jeg har også sagt det tidligere. Ja. Det er jo i virkeligheden det handler om, det er, at vi får tænkt ledelse ind i digitalisering og bæredygtighed. Hvad skal vi bruge vores teknologiske kræfter på i fremtiden? Det synes jeg er helt essentielt. Og nu er det med risiko for, at man kan åbne en ny debat med den anden hjemmeopgave, men lad os prøve at være kort og præcis, for den er til Camilla og Frederik, og den lyder noget i retning af, at hvad skal den nye regering gøre for at sikre, at danske virksomheder har de bedste vilkår for at tiltrække kvalificeret arbejdskraft? Og jeg ved godt, det er sådan et helt nyt hjørne, men kan vi gøre noget kort og præcis på det? Altså, vi står og mangler 16.000, var det 19.000 digitale unge i øjeblikket, i hvert fald hvis man spørger Dansk Erhverv, og de vil ud og spørge deres medlemmer. Og det er ikke noget, vi kan nå at uddanne, selvom vi frygtelig gerne vil på den korte bane, for de står og mangler det nu. Så det, jeg foreslår til den nye regering, det er, at vi udvider forskerordningen. Og det er jo den ordning, der er lavet for forskere og for højt lønnet til at komme til Danmark. Der slipper man med 28% i skat, og så skal man betale arbejdsmarkedsbidrag, og så kommer man op på 34, et eller andet. Den er 7-årig. Den synes jeg, vi skal åbne op for, sådan at digitale talenter over en bred kamp, altså alle de 19.000, vi står og mangler, plus dem, vi mangler i fremtiden, når vi vækster, kan komme ind under. Hvis det gør, at hele markedet, altså alle de andre europæiske markeder, gør det samme, så har vi selvfølgelig en udfordring. Men på den korte bane, tror jeg, den vil løse noget af problemet. Og Frederik, hvad er dit bud på? Jamen, jeg er også for så vidt enig, som jeg siger, så over en bred kamp for sat Danmark på som en digital førende nation. På den korte bane er enig et tech green card eller lignende, der kan gøre, at vi egentlig kan tiltrække noget ekstern. Men egentlig så, nu har vi også nogle uddannelsesinstitutioner repræsenteret, massiv indsats på egentlig at få uddannet i den her retning, ikke? Og sætte nogle penge af til reelt at gøre det, fordi jeg synes egentlig, vi kigger mere på klassisk infrastruktur og veje og motorveje, måske endda i Jylland, og måske sætte den samme mængde af penge af til den her digitale uddannelsesindsats. Det sidste ord. Er I fuld af fortrøstning for, at det kan komme med på den dagsorden, der nu er, og regeringen? Og, altså, kan vi komme igennem med det her budskab, som I alle sammen gerne vil, og få det ud, og få det spredt, og få det... Ja. Altså, hvis man vil sikre, at den her klode også er i nogenlunde fornuftig stand i forhold til de kommende generationer, som skal bo her, har det som en ambition, og det går jeg ud fra, at vi alle sammen kan blive enige om, så er vi i hvert fald nødt til at kigge ind i, hvordan vi får brugt teknologi på en lidt mere begavet måde. Så jeg tror, der kommer
en naturlig pres den vej rundt, at vi også begynder at tænke det ind i de her globale udfordringer i langt større grad, end vi bruger, kan man sige, teknologien til i dag. Så det på den måde også, hvad skal man sige, kommer ind og spiller ind i alt det andet politik? Jamen det er fordi, vi skal huske, at digitalisering er ikke svaret på noget i sig selv. Det er noget, vi bruger til noget. Det vil altid være et redskab og en middel, og det tror jeg i virkeligheden også er en af mine, det jeg gerne vil, en af mine budskaber i dag. Det er sådan, vi skal se på det. Vi skal hele tiden spørge, hvad skal vi bruge det til? Hvordan bruger vi det bedst? Og hvordan bruger vi det mest sikkert? Det er i virkeligheden det, der er super interessant at svare på som leder, ikke? Og jeg får lyst til at sige, at hvis vi skal lykkes med det, så tror jeg også, det er vigtigt, at vi får gjort det konkret og kommer med nogle konkrete eksempler i, han har sagt i hverdagshøjde, så forstår, hvad det er, det handler om, at vi kommer ned fra, om man vil, floskelbegreberne, men også kommer til at tale konkret. Godt. Så tak for dine konkrete kommentarer dernede fra også med Amazon. Ja. Jeg tror, hvis vi skal holde tiden, og det skal vi, så synes jeg, vi skal sige tak til panelet her nu. Det var Frederik Braunet fra forinde her, det var Pernille Krammergaard, det var Camille Rygaard Hjalsted, og så var det Bodil Nordisgaard Esmeris. Tak til panelet, og tak til jer, fordi I stillede spørgsmål.